har I nok stativer, det har I da. Et byttemarked er et genbrugsmarked, hvor du medbringer ting, som du ikke selv bruger længere, som stadigvæk er i fin stand. Man har altid noget liggende i skabene, og bagefter kan man sig selv gå rundt og finde noget. Jamen altså, vi kan godt lide, at man genbruger ting, og det gør vi jo selv i vores butik også. Det er jo noget, vi har solgt, og noget, vi har smidt ud, men alligevel det meste bliver brugt igen, ikke? Det er en god tanke, og det er godt for miljøet. Jamen i princippet kræves det jo ikke andet, end der er en plads. Det er jo nemt og enkelt, ikke? Er den okay sådan højdemæssigt? Ja, tak. De ligger lige herinde. Til et byttemarked skal du bruge et hyggeligt sted, 15-25 borde eller stativer, 3-5 frivillige, kaffe og kage og godt humør. Husk at sende din begivenhed til lokalavisen, markedskalender og blå avis og Facebook. Så kan gæsterne finde dig. Jeg har et barnebarn, der ikke har så meget plads. Så kan vi lige stå på bordet til hans skiver. Nogle gange er det også fedt bare at give, ligesom at aflevere videre. Ja, det er fedt at være frivillig. Det er rigtigt, fordi man møder nogle andre mennesker, som man ikke plejer med. Altså, vi frivillige, fordi vi rigtig godt kan lide byttemarkedet. Jeg synes, konceptet er helt vildt godt og meget sympatisk. Så det er bare helt hyggeligt, og folk er altid søde, når man er frivillig, og man har bare lyst til at være med til at være en del af det. Så jeg tror, det er derfor. Ja, der er rigtig god stemning. Man kan jo sige, for vores rolle, som er Danmission, så det vi hjælper med, det er jo dels er det lokale, og så er det alt inventar, der skal benyttes som brugerne, og så er det jo sådan set folk selv, der kommer og bare skifter, så er det lidt selvkørende i løbet af dagen, og så efterfølgende selvfølgelig skal det hele pakkes sammen igen. Byttemarkedet, det er egentlig alle dem, der har lyst til at holde et byttemarked. Det er frivillige, det er borgere, det er kommuner, det er genbrugsbutikker, det kan være hvem som helst.